Hej, velkommen til Vinimportørens Lod. Vi kører videre med Weingut Stark Klingenberg, eller Benedikt Baltes, som jeg kalder ham. Hans Klingenberg Spätburgunder, som lige nu står til 169. Se hvordan den er i forhold til ryg, som vi smagte forrige gang. Eller jeg smagte. Klingenberg er for mig og for huset også et nøk op. Ryg har mere charme, mere frugt, mere, det er sådan lidt mere forførende. Det her, det dufter af tørret pølse, altså ikke salami eller hvad hedder det, træstjernet eller sådan noget. Men man lægger tørret pølse og skinke og charcuterie, tror jeg de vil sige. Svampe, og selvfølgelig er der også frugt, rød frugt, men det er sådan mere, det er mere dybt, det er mere komplekst, det er også mere interessant, men det er ikke på samme måde lige så forførende og lækkert, hvis man er til det der lidt mere kælende frugt. Fantastisk balance, sindssygt flot syre, mineralsk, meget meget mineralsk. Det hele det kører lækker, altså lag på lag, vi snakker frugt, vi snakker de her lidt mere vilde aromaer i munden også, altså svampe og skovbund og så videre. Det er meget meget lækkert, det er ekstrem høj kvalitet til prisen, det er. Ja, det er rigtig godt lavet. Det er vin, der indbyder til slumretæppet på og pakke sig godt sammen i sofaen og så ellers sidde og nyde alle de her lækre lag. Og det vil jeg håbe, I gør. Så tak for denne gang, og så ses vi senere.